Jeg har skrevet en novellesamling med 10 fortællinger, som alle sammen drejer sig om andre mennesker og mødet med andre mennesker, både på godt og ondt. Og den tager udgangspunkt i Sartre-citatet Helvede af de Andre, som jo er sådan en lidt negativ måde at sige på, at det faktisk altid er, en, er andre mennesker, der laver ens problemer. Altså det er de andre. Der er nogle idioter i trafikken, og det er nogle andres unger, der skriger i supermarkedet, og det er en naboen, der spiller for højt, osv. Så videre, så videre. Krige starter på grund af de andre. Så øh, som udgangspunkt var det sådan lidt negativt, det der med at sidde og beskæftige sig med det. Men mens jeg sad og skrev, gik det op for mig, at det var egentlig ikke sådan, jeg entydigt havde det med det. Øh, den her novellesamling handler lige så meget om at længes efter de andre, som den handler om at skyde de andre. I virkeligheden er der ikke den store forskel på at arbejde med personer i noveller og i roman. I hvert fald ikke for mig. Fordi det er jo den samme. Du skal jo starte forfra hver gang du møder et nyt menneske. Og i romanerne er der typisk rigtig mange personer. Der er måske 15 eller 20 personer, jeg skal håndtere i en roman. Og det er jo cirka det samme, som der er i novellesamlingen. Så der har ikke været den store forskel. Og så har jeg jo snydt en lille smule i novellerne, fordi der er jo faktisk øh, fire af dem hvor der er gennemgående personer, plus at der er et element, nemlig en lille rød bil, der kører videre i flere af novellerne, og som er sådan øh, katalysator for en hel masse af de problemer, der opstår. Og en lille katastrofe, som man også. Tænk, jeg tror, mine faste læsere, dem der virkelig foretrækker mine krimier frem for så mange andre, jeg tror, de vil blive rigtig glade, fordi der er meget af det, som, øh, som de godt kan lide, i, krimierne. Fordi jeg har jo altid, det har jo altid været sproget og persontegningerne og psykologien. Jeg er gået op i, i krimierne frem for opklaringsarbejdet. Og dem, der synes, det er fedt, de vil også synes, at de her noveller er gode. Fordi det er små hverdagsdramaer, øh, hvor der bare ikke nødvendigvis er noget død involveret. Der er i hvert fald ikke noget kriminelt død involveret. Og, og det, det, tror jeg faktisk, at min egen læser, min faste læser, godt vil kunne lide. Og hvis jeg er heldig, så får jeg så nogle nye læsere med på det, nemlig dem, der måske ikke er så gearet til krimier generelt. Jeg har egentlig ikke nogen forbilleder som sådan, når det handler om noveller. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg ikke læst vildt mange noveller i mit liv. Jeg er mere en romanpige. Men alligevel så er der jo nogen, der fanger en. Jeg er helt vild med Raymond Carver's noveller, som jo også hænger sammen på den ene og den anden led, og som også er sådan nogle små hverdagsdramaer. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide Tove Ditlevsens noveller. Jeg holder meget Jørgen Riel, som skriver de der karske øh, grønlandskrønninger øh, og så osv. Det, er meget, det, det, skal være rigtige historier stadigvæk. Jeg kan ikke skrive noget om en vandhane, der drøber. Altså, det, det er så minimalistisk bliver det aldrig hos mig.